Dag, og velkommen tilbage til Skyrim. Her hvor vi står på et bjerg. Vi tog af sidste gang, hvor vi tog en drageflyve væk. Som er lige derovre, den kønt der. Og nu skal vi så følge efter ham her. Den her profet her. Looks like he's gone for good this time. No way to know if anyone else made it out alive. This place is going to be swarming with Imperials soon enough. Better clear out of here. Okay. My sister, Gerda, runs the mill in Riverwood, just up the road. I'm sure she'd help you out. It's probably best that we split. Jeg har ingen ben. Så... Jeg har ingen ben. Så... Men ja, som sagt sidst, så... forkert knap. Så heller ikke den knap. Ja. Så skulle vi herop først. Men vi skal faktisk helt her ned først. Og så derefter skal vi faktisk helt herover. Op til det her punkt her. Det kommer til at tage noget tid. Fordi der kommer til at være mange bums i vejen. Og der er nok nogle quest her, som vi skal have overstået først. Og så er der nok også nogle quests hernede, som vi skal have overstået. Og like, oh my god, der er bare så meget her. Men ja, først er der lige en lille dungeon her, som jeg vil lige tage mig af først. Move! Du sagde, at vi skulle splitte op. Hvorfor går vi så den samme vej? Det er sådan en kliché at sige. Vi splitter op, og så går vi bare den samme vej. Det var meningen. Jeg har tænkt mig at kæmpe i The Civil War Quest først, inden jeg starter på the main questline, fordi man kan gøre det først, ved jeg. Og det er egentlig rigtig sjovt. Det her er et sjovt sted at være. Jeg tjekker lige om jeg stadig optager, så vent lige lidt, folkens. Okay. Så vi kan være en warrior. Vi kan være en mage, hvilket er en, der kaster magi og alt muligt. Eller vi kan være en tyv. Jeg ved det ikke rigtigt. Hvilken en vil du da være, hvis du kunne vælge? Du har noget af et blankt look i din... Eller du har noget af et blankt... Du ser blank ud. For nu der vil jeg bare vælge The Warrior. Man kan altid komme tilbage og skifte de her til noget andet. Yeah. Okay. Ja, vi skal den her vej. Okay. Det er godt, at han leder vejen og ikke mig. Fordi jeg vil nok tænke, hvorfor går vi den her vej og ikke en anden vej? Det er en dum vej, han har valgt. Men vi skal faktisk heropad. Opad. Spooky. Du skal dø nu. Level 2. Man leveler også rigtig hurtigt op, når man er kriger. Eller når man har valgt warrior. Hvilket var ikke sådan et tosset valg. Men ja, lad os se hvad der er inde i den her dungeon. Og det er den her dungeon, jeg mente, at jeg skulle ind i først.
Og den tager ikke så lang tid. Jeg vil se noget sejt. Det var så meningen, den skulle trille hele vejen ned. Og ikke tumle halvvejs. Wow. Det var så en fælde, som der var nogen, der havde sat op for mig. Men den duede ikke mod mig. Jeg er alt for smart til det. Kom an, I to. Kom an. I kan nok også se, at jeg har ændret min karakter. Hvilket var fordi, at jeg var nødt til at starte helt om igen. Det er lidt noget bøvl at gøre hver gang man... Fordi det kræver, at jeg skal lave en ny karakter fra bunden af. Så er lige en lille svømmetur, jeg ved at det... Nå. Nej. Jo. Jeg troede da ellers, at der var en kiste her, som der kunne blive røvet og alt det der, men det var der så ikke her. Så lad os prøve at gå herop og se. Ikke noget der, udover noget ore, som man kan mines. Og det er også sådan, at man kan stige i level rimelig hurtigt. Den her, den trækker vi i, men først er der noget som... Nej, det er der ikke. Der er ikke rigtig noget her, som sådan kan røves. Han fik øje på mig først. Vi går mod ham alligevel. Nu skal jeg starte at blokke. Jeg vil slås mod dig. Jeg vil tage dig ned, og selvom du blokerer mig. Og jeg har tænkt mig at loote jeres døde kroppe. Og jeg har tænkt mig at tage den der fra dig. Fordi du ved åbenbart ikke, hvordan man skal svinge sådan en. Øl. Han havde en ring. Sådan nogle kan også sælges. Jeg vil lige ind i det her, og nej, det gider jeg altså ikke. Sådan der. Yeah! Se her, nu har jeg et nyt våben. Og det her er faktisk et bedre våben, fordi det kan slå hårdere, men det er dog langsommere. Det er lidt et både og våben. Yeah. Yeah. Det er så sejt. Jeg kunne bare få et one-hit kill on that dude. Yeah. Woo. Og de her, det er sådan nogle rigtig gode kister. Det er dem, der indeholder alle de gode ting. Men det her, det var dog middelmådigt. Hvilket heller ikke er tosset. Den er fyldt med kartofler. Den er jo så fyldt med ingenting i de der sække. Den nupper jeg, fordi det kan jeg faktisk bruge, og de kan ikke bruge det til en skid alligevel. Eller ved I hvad? Jeg har lige tænkt mig at gøre noget smart her nu. Hvilket er at bare få de der 2 bøger på mig, sådan at jeg kan levele op i det, når jeg skifter til den magiske klasse senere hen. Okay, vi går lige herned først.
Aha, og du snakker ikke for meget, så kom så! Fight me! Han havde... Man skulle tro, han var en tyv, ham her. Hvilket han lidt og er. Der er en, der skyder mig bagfra, men I don't give a damn. Ow. Oh yeah, nibble up. Oh fuck. Oh. Du skal ikke slå mig for bagen. Jeg slår dig for din bag. I stedet for... nej. Løb! Jeg har ikke så meget liv. Okay. Potion. Shit. Det var så ikke potion. Hvad den gør så? Heal mig. Ja, det virkede. Jeg er ustoppelig. Og så er de alle sammen døde. Bare som sådan. Okay, så kan vi loote den her grotte helt uden at blive forstyrret. Jeg tror ikke rigtig, at der var mere dernede. Hvis I kan se noget dernede, som jeg ikke... Hvis I så noget dernede, som jeg også så ved I, hvad I skal. I skal skrive det i kommentarerne. Ja, der er ikke rigtig bedste her at loot. En busk der. Men hvad kan jeg bruge det til? Jeg kan tage nogle fakler, men det er sådan cirka værdiløst til mig. Noget lavt vand det her. Der er ikke noget bag ved vandfaldet. Nogle gange er der noget bag ved de her vandfald. Men det er godt lige at tjekke dem for ting og stof en gang imellem, sådan at man ikke rigtig overser noget. Okay. Jamen, det var nok det, som den her grotte havde af gode ting og sager. Så nu, lad os nu gå ud her, og så er det nok her, hvor jeg vil slutte af på videoen. Vi kommer stadigvæk derhen, hvor vi skal, men først så vil jeg dele den her video op, ligesom jeg plejer at gøre. Så tak for at se med. I må have en god dag. I må huske at like, subscribe og komme med en kommentar. Så ja, jeg ved, at det er lang tid siden, men jeg har været syg. I kan nok stadigvæk høre det, at jeg er syg. Så ja, I må have tak for at se med, og god dag. Hej hej.